Grækerne troede først, at jorden den var flad, men en af de ting, der pegede på, at jorden var rund, var, når at de var ude at sejle, så manden på dækket se mindre end manden på masten. Og det kan man se ved, at manden hernede kan se den her vej, og han kan se hernede. Og det er sådan cirka så langt han kan se, hvor at manden oppe på masten, han kan se længere. Han kan se hele vejen hernede. Og det vil ikke ske på en flad jord. For omkring 2000 år siden levede der en græker, som hed Aristoteles, i byen Alexandria. Han var den første til at gøre et forsøg på at beregne jordens omkreds. I Aristoteles' beregninger blev den førnævnte cirkel til jorden, og stykket L blev til den afstand, der var mellem Alexandria og Cyrene. Man ved, at afstanden den i dag vil svare til ca. 500 mil. Det næste, han skulle finde ud af, var den vinkel, som Alexandria og Cyrene tilsammen dannede med jordens centrum. Det kan være en smule svært at måle vinklen mellem Cyrene og Alexandria, så derfor så gjorde han det, at han gjorde brug af, at han ved, at hvis du danner to parallelle linjer, altså ud fra solens lys, bliver der derfor dannet en vinkel, der er ens med den vinkel, der er mellem Cyrene og Alexandria. Da han nu fik en vinkel, der var på jorden, gjorde det en smule nemmere at måle det. Det han så gjorde for at måle vinklen, det var, at han satte en pind ned i jorden og målte den skygge, som solen gav den. Det målte han til at være 72 grader. Da han nu havde regnet vinklen ud, kunne han så omkreds. Han satte nu den vinkel, han havde fundet ind i formlen, og det er så 360 divideret med de 72 grader gange med de 500 mil, og kommer altså frem til, at omkredsen af jorden er 25.000 mil. Aristoteles benyttede sig af en metode, hvorpå han tog udgangspunkt i, hvad man i forvejen vidste om en helt almindelig cirkel. Hvis man inddeler cirklen i lige store stykker, så vil omkredsen C være det samme som antal stykker gange med længden L af et af stykkerne. Vi ved, at en cirkels vinkelsum er 360 grader. Vinklen til L kalder vi V. Antallet af stykker, som cirklen inddeles i, er det samme som 360 grader divideret med vinkelsummen til L. Vi kan derfor opstille formlen som 360 grader divideret med V gange L. Det var denne formel, Eratosthenes brugte til at måle jordens omkreds.